Flere og flere mennesker er begyndt at behandle sig selv med CBD, blandt andet for at afhjælpe symptomer ved gigt, epilepsi, søvnløshed, angst, depression og meget andet. Personligt kender jeg ikke et medicament, som siges at kunne hjælpe på så mange og så forskellige artede områder som CBD. Men hvordan virker CBD egentlig? CBD har den forunderlige egenskab, at det virker direkte med vores krops eget endokannabinoide system. Lad os kalde det ES. ES er et relativt let kendt, men ikke desto mindre meget vigtigt system i vores krop, som er ansvarlig for at opretholde balancen i hele kroppen. Det er det system, som beholder alle de andre systemer i balance, et form for et overordnet system i vores eget krop. Man kan se ES som et indre trafiklys, der sørger for, at trafikken kører stabilt. Men hvis der er rødt lys for længe et sted, ja, så skaber det kaos andre steder i systemet. Det giver lange køer, for meget trafik på de små veje osv. Hvis signalerne ikke er i balance, så flyder trafikken ikke så effektivt, som den ellers kunne, og der er mulighed for, at der kan opstå ulykker.